skal have styr på det der med at pakke bagagerum. Det er vi altså nødt til lige at skal... Ja. Nu er I klar dernede, så er vi også klar heroppe. Til hvad? Ja, hvad er vi klar til? Jamen, hvad skulle vi? Hvad skulle vi? Skal vi bare knalde igennem, eller hvad? 80 km i timen. Brems alt, hvad du kan. Alt, hvad du kan. Det. Han satan ikke med her, lige ude i et okkamskilt. Så bare lige hold på henholdsvis venstre og højre side af de to røde kejler. Stop, sort. I bakgear. Det går simpelthen så godt, du glemmer det hele, var. Det er der, hvor startsted er. Så er der god tid til, så nogenlunde er op i fart. Se, dem der kører i venstre side, de har jo lidt skrabbere sving. Har du fat i gebis? Jeg har fat i gebisset, ja. Virkelig vil der lige se, der er sådan to små røde kejler hernede. Du skal helt hernede, hvor jeg står. Nå, der var jo 2 røde kejler her, gør det igennem. Der er bare 80, så her. Og på, der kan I så bytte plads der, så der lige kommer en ny chauffør på. Der har vi god tid til det her. Bare lige husk, vi skal have en ny chauffør på. Dieslerne, de skal være i den anden side. Lige de første gange, der kan det godt være lidt svært lige at ramme. Der har de store. Men helt ned til de røde kejler. 60. Fremtal, hvad du kan. Ud til venstre. Hold da kæft. Ja. Jeg tror, det går galt, da. 60 km i timen. Ja. Det er jo prøvebil. Hvad skal jeg have? Højre. Det kan jeg da sagt. Altså 80 km i timen. Hele vejen ned til de røde kejler. Ja. Giv mig det. Prøv igen. Jamen, vi skal lige have jeg skal fandme Ja, køre det 80. vil vi ikke kunne høre, da vi holdt om. Inden vi bytter. Tror jeg. Jeg skal fandme nok køre 80 næste gang. 80 km i timen. Og så er en god idé, når du skal finde koblingspunkt nu her, hvor man skal køre en kap. Det er sådan at give den sådan en lille smule gas, så den kommer omkring 2.000 opdrejninger. Så lige sådan, den er lige ved koblingspunktet, og så Og hvis ellers har byttet bil ud lader af, den jeg sådan skal glide selvfølgelig ud, sådan, også anderledes med kobling. men at man slipper lidt hurtigt, men ellers Jeg vil lure er dig. gassen fuld i bunden. Er I ved at være klar? Ja. Ja, du tog den faktisk. Så gasser du op. Du var jo hele banen og bredde dig på, så det gør jo ikke noget, du kommer lidt over. Hvis der. 80. Og ikke 86. 98. Hollywood dæk. Jamen, jeg kan køre med en racerkører. Det var for godt, det der. Jeg synes, at sagde noget. Nu kan jeg huske, hvad det var, han sagde til mig. Perfekt og eksemplarisk. Det var eksemplarisk, jeg ikke kan huske. Hvad er det? Men hvad ved det, jeg ikke skal ud over. Det var lige før, det kunne blive til en sandkassetur. Er I klar? Ja. Hvad sker der? Det er fint, når du bremser ude i siden af. Hvad? Med lys op. Kommer lys, når man bremser ud? Nej, altså. Nå ja, der, ja, jamen, det er lidt Audi-agtigt. Ja. Det var 70. Ja. Der var noget galt med højtaler. Du kunne ikke høre, han sagde perfekt eller noget, kunne du? Så må der være noget galt. Du var så dum. Du begyndte straks at undersøge, om den fejler noget. Jamen, fordi jeg siger ingenting. Der er rigtig større forskel, der. Det er, hvad en 20-start kan gøre. 20-start. Der er sgu en 20-start. Der har man ikke tilpasset. Du er på en
racerbane, Eva. Ja, det er godt. Med dig bag Kom en race. Vi kan lige ud og kigge på bagagerummet. Sådan der. Tak. Så kører du bare igen. Så bytter vi plads igen, nemlig derovre ved startsted. Hele fotografen. Mm.